Per Bødegaard, hvornår forventer du at tage din første tur i en eldreven takt? Det er et åndssvagt spørgsmål at stille, men det ved du jo også godt, ikke? Tak for sidst. Det sender vi. Det sender vi. Ja. Det sender vi. Det er fraklemmende. Det kunne jeg ikke være med. Okay. Skal prøve at være alvorligt for at gøre det? Skal vi lige. Værsgo.